Velkommen til mit grafiske værksted. Jeg er Søren Bjelle, grafiker fra Danmark. Jeg vil nu vise dig den første af en serie film om tilblivelsen af et bestemt grafisk tryk, som får titlen Kvinden og insektet. Forløbig er jeg gået i gang med at skære den første af i alt 5 plader, og det er den plade, der ligger her. Nu vil jeg vise dig lidt nærmere. Her er skitsen til det færdige træsnit. Jeg har først lavet en tustegning, og så har jeg bearbejdet den i computeren med forskellige farver. Vi ser en kvinde, der sidder på et grønt tæppe med kløver på, og i baggrunden et insekt. Tegningen af et insekt, truende måske. Her har jeg noteret de 5 forskellige plader, og hvilke farver de skal have. Her er så det samme motiv, men spejlvendt. Og det er jo sådan, det skal være på trykpladen, for at det kan blive retvendt på det færdige tryk. Her kan du så se, hvor langt jeg er nået med den første plade. Altså ansigtet er skåret frit, kroppen, men der mangler nogle områder hernede, der hvor der skal være grønt, det skal skæres bort. Og der hvor vi har strømperne, det hvide, skal skæres bort også. Og der er nogle rosetter her, som der skal skæres lidt mere på. Nu vil jeg vise dig nogle billeder, der fortæller om, hvordan jeg er nået hertil med træsnittet, helt fra begyndelsen. Og bagefter vil jeg vise dig nogle billeder, hvordan jeg skærer videre i den her plade. Tak fordi du kiggede på min video. Jeg håber du har lyst til at se den næste også, som også handler om det her træsnit, det videre arbejde med det. Nu tror jeg går en tur i haven. Det kan være du vil med. Vi forlader lige værkstedet lidt. Går en tur i haven. Så kan vi se hvordan november i Danmark ser ud. Det er godt nok gråt. For et par dage siden. For et par dage siden faldt der en masse sne, men nu er det regn. Meget gråt.
Det er sådan en dag, hvor det næsten ikke bliver lyst. Det var her, der var køkkenhave. Der står rester af majs og lidt porre. Dejligt med brænde til vinteren. Der er faldet godt med regn. Så er vi oppe ved indgangen til værkstedet igen. Ja, vi går herud. Det er koldt og vådt. Ses en anden gang.